et møde til jul. Hej Mikkel, det er min første jul i Danmark. Hej Sofie, dejligt at du er her. Kan du lide julesange? Ja, jeg elsker julesangen. Og du? Ja, jeg elsker alt ved julen. Det gør jeg også. Overalt er lys og musik. Jeg er blevet lidt kold. Ja, mine hænder er også kolde. Skal vi hente noget varmt? Ja, god idé. Det har jeg lyst til. Vil du have en gløgg? Ja, en varm drik passer perfekt nu. Kan du lide småkager? Ja, jeg elsker småkager. Så går vi bare sammen til boden. Ja, lad os gå derover. Det føles rigtig julet. Ja, præcis sådan forestillede jeg mig det. Har du allerede købt et juletræ? Nej, jeg har ikke købt det endnu. Og du? Jo, i går sammen med mine børn. Ved gløggbåden. Hej, har I gløgg? Ja, vi har rød og hvid gløgg. Hvilken er mest populær? Den røde gløgg bliver oftest valgt. Er den meget sød? Nej, den er behagelig og krydret. Er gløggen varm? Ja, den er lige varmet op. Har I også noget uden alkohol? Ja, vi har børnegløgg. Er børnegløggen også varm? Ja, selvfølgelig, den varmer godt. Dufter den af appelsin og kanel? Ja, det er vores krydderier. Kan jeg drikke gløggen her? Ja, du kan stå lige her. Får jeg et krus? Ja, du får et solidt krus. Skal jeg aflevere kruset tilbage? Ja, senere får du pantet tilbage. Er kruset tungt? Nej, det ligger godt i hånden. Kan du ikke fylde det helt? Ja, ikke noget problem. Kan du give mig kruset? Ja, værsgo, pas på, det er varmt. Tak, det ser rigtig godt ud. Selv tak, god fornøjelse. Min første sne. Se, det sner. Ja, den første sne er her. Jeg kan næsten ikke tro det. Bliver du glad for det? Ja, jeg har aldrig oplevet det før. Virkelig aldrig sne før. Nej, jeg kommer fra et varmt land. Så er det helt nyt for dig. Ja, alt er pludselig hvidt. Det er noget særligt for mange. Luften føles helt anderledes. Ja, den er kold og meget frisk. Mine hænder bliver hurtigt kolde. Det sker tit ved første sne. Men jeg synes stadig, det er smukt. Ja, sne gør byen stille. Jeg vil gemme dette øjeblik. Ja, sådan et øjeblik glemmer man ikke. Nu forstår jeg vinteren bedre. Ja, sne hører bare til her. Det føles som en ny oplevelse. Præcis din første sne i Danmark. Hør julemusik. Hører du musikken? Ja, en julesang. Den spiller overalt. Ja, på hele markedet. Kan du lide julemusik? Ja, meget gerne. For mig er det helt nyt. Virkelig, hører du det for første gang? Ja, hjemme hos mig findes det ikke. Så er det noget særligt. Musikken lyder rolig. Ja, den giver god stemning. Jeg bliver helt afslappet. Jeg har det på samme måde. Kender du denne sang? Ja, jeg kender den fra min barndom. Det er dejligt. Ja, det vækker minder. Nu føles det rigtigt som jul. Ja, musik hører bare til. Vælge gaver. Se, her er så mange små ting. Ja, perfekte gaver. Jeg ved ikke med, hvad jeg skal købe. Hvem er gaven til? Til min familie. Så måske noget personligt. De her lys ser fine ud. Ja, de passer godt til jul. Eller måske noget i træ. Det er meget populært her. I mit land giver man noget andet. Virkelig, hvad da? Ofte noget praktisk. Her er det ofte små ting med følelse. Det synes jeg er hyggeligt. Ja, det handler mest om gæsten. Synes du, det er en god gave? Ja, det vil sikkert glæde dem. Så tager jeg den. Godt valg. Det er sjovt at finde gaver. Ja, især i juletiden. Pynte lejligheden. Jeg er begyndt i dag at pynte lejligheden. Virkelig. Hvordan føles det? Meget dejligt, men også nyt for mig. Har du allerede et juletræ? Ja, et lille. Og har du pyntet det? Ja, med kugler og lys. Det lyder hyggeligt. Jeg var ikke sikker på, hvordan man gør her. Der er mange måder, alt er tilladt. Det kan jeg lide. Har du sat stearinlys op? Ja, på bordet og i vinduet. Så ser det sikkert varmt ud. Ja, især om aftenen.
Synes du, det er sjovt at pynte? Ja, det gør lejligheden levende. Så føles julen allerede tættere. Præcis, nu er det også jul hos mig. En telefonsamtale med far. Hej far, dejligt at høre din stemme. Hej min skat, og hvordan går det? Jeg har det fint, men jeg savner jer. Det forstår jeg. Vi savner også dig. Julen er helt anderledes her. Ja, det tror jeg. Der er meget lys og musik. Det lyder rart, men også fremmed. Ja, nogle gange føler jeg mig lidt alene. Det er helt normalt første gang. Hvordan er det hjemme hos jer? Roligt, vi tænker meget på dig. Det er godt at høre. Er du alligevel okay? Ja, jeg lærer meget og får nye oplevelser. Jeg er stolt af dig. Tak far, det betyder meget for mig. Vi er altid hos dig, selvom vi er langt væk. I kirken. Her er det meget stille. Ja, kirken er helt stille nu. Jeg har ikke været i kirke længe. Det har jeg også. Lysene ser flotte ud. Ja, de giver et varmt lys. Musikken lyder stille. Ja, den er meget rolig og langsom. Mange mennesker sidder bare stille der. Ja, alle tænker dybt. Julen føles anderledes her. Ja, mere roligt og dybt. Jeg bliver helt eftertænksom. Det sker også for mig her. Det er rart at være stille et øjeblik. Ja, uden larm og stress. Jeg tænker lige nu på min familie. Ja, sådanne steder vækker tanker. Jeg føler mig lidt tættere på dem. Ja, den følelse kender jeg. Jeg er glad for, at vi gik ind. Det synes jeg også, det var en god idé. Ønsker for det nye år. Året er snart slut. Ja, det gik hurtigt. Tænker du på det nye år? Ja, tit på det sidste. Har du et ønske for det nye år? Ja, jeg ønsker mere ro Det lyder godt. og mere tid til de vigtige ting. Til familie og venner. Præcis. Jeg har også et stort ønske. Fortæl. Jeg vil tale flydende dansk. Det er et godt mål. Det er meget vigtigt for mig. Du lærer meget, det kan man se. Nogle gange er det svært. Ja, men du giver ikke op. Jeg ønsker mere sikkerhed, når jeg taler. Det kommer med tiden. Så ønsker jeg tålmodighed. Tålmodighed er meget vigtig. Tror du, jeg klarer det? Ja, helt sikkert. Så håber jeg på et godt nyt år. Det ønsker jeg dig af hjertet.